rigtig sjovt. Det er det. Det er vildt hyggeligt. Hvad er jeres opgave her? Vores opgave det er at lave sådan en indgang, som fortæller lidt, hvad musicalen kommer til at handle om. Nogle budskaber og sådan noget. Hvad er jeres opgave til musicalugen? Vi har fået til opgave at bygge den scene, fremstillingen skal være på. Eller forestillingen, egentlig. Ja. Er det sjovt? Det er meget hyggeligt. Det er sammen som...